starter om 3, 2, Jeg plejer fortsat at sæt i gang. Go, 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 go. Nu uden at tabe magasiner. Jeg er med dig, Christoffer. Nå, det er sgu da mig, der er med, ikke? Jeg er glad, at jeg sætter den op. A few moments later. Er det ikke bare direkte i gang, hvis man har stået et minut? Jeg har stået et minut. Jamen det er det. Altså, er det ikke bare... det er godt nok. Hvis du vælger ikke at tage et minut ude på banen, så skal du tage det her. Ja, så et minut et eller andet sted. Det er bedre at bare gå tilbage i stedet for, hvis man ikke kan. Der er fandme glad her. Er det her, der sker? Det er det. Sygdom. Ja. Nå, vi har da røggranater for satan der. Frederik! Modtaget! Pas på vinduerne. Jamen, jeg er lidt travlt. Ja, jeg tror, at jeg står et minut nu. Den fældige omgang med lige, det ikke ok. Så længe der var konsent. Jeg over det lidt se røgen. Her. Den er lige her, hvor jeg peger. Okay. Men øjeblik, lad mig lige... Hvis det er smoke party, så er det smoke party. Men... Nede i sumpen. Øjeblik. Der står ikke nogen ved. Nej, godt nok. Pas på, at der er røg bag dig. Jeg kan ikke nå ham. Pas på. Pas på en kode her. Du har nogle røggerne, vi skulle bruge, var det ikke sådan? Jo. Bare på. Hvorhenne? Har jeg fyldt? Nede i sumpen.
Varmt! A few moments later. Død mand kommer gående. Skal vi lægge noget pres hen? Ja, så skal du også med dig der. Jeg er med det, ikke? Nå. Og det er for sent, nu er det gået. Ja, beklager. Pas for jeres højre! Langt højre! A few moments later. Så en, der sidder nede i deres bunker ved fladet. Ja. Men jeg prøver det samme igen, for det er det eneste, jeg føler, der er nogenlunde. Ja. En, der står langt højere. Godt. Kl. 12 dækningen. Ja, jeg ser ham. Og det er det der problem, han har jo stillingen. Ramt. A few moments later. Nej, der er 2 døde bagefter den kl. 12. De er væk, de er døde. Der er en kigger. Ja, jeg ser det.